Sidste gymnast i den første af de mange omgange, Martina Jens fra DDR, op på bommen. Sikker akrobatisk serie her med salto. 10 cm bred er bommen. Pirouette. Og det er international debut i mesterskabssammenhæng for den unge gymnast fra Dresden. Jens Baitova med 61. Slutter med en Auerbach-salto med dobbelt skrue.